Goddag, det er Hermans Hjørne, og vi har et lokalhistorisk magasin, der hedder Arne Hermann, og vi skal i dag sætte brandvæsenet på dagsordenen. Og der er jo mange triste historier om brande. Og i det gamle bondesamfund, og også i byerne selvfølgelig, der var ikke meget at stille op, når det først brændte. Og meget af det, som vi har her, det er jo, var jo gårde med og huse med stråtag. Og der er ikke noget, der brænder så godt som stråtag. Der er beretninger om mange triste brænde her i vores historie. Og så var der jo ikke ret meget at stille op. Men det vi nu skal snakke om, det er lidt om dels, hvordan det fungerede, eller man prøvede at få det til at fungere, brandvæsenet, og dels om de brande, der var. Og der er jo mange uhyggelige skildringer. Men det brandvæsen, vi kender i dag, hvor man ringer, og så er det jo her i vores kommune, så er det Falk. Det er jo noget relativt nyt. Og vi skulle måske lige tilføje, at det er egentlig pudsigt af vores kommune, som har været socialdemokratisk styret i næsten 100 år, at vi har et privatiseret brandvæsen. Mens de to borgerlige kommuner, vi kan sammenligne os med, nemlig Gentofte og Frederiksberg, de har et kommunalt brandvæsen. Og normalt så plejer man jo at sige, at det er omvendt. Men vi har altså et privatiseret. Vi har haft en aftale her lige siden 1928, var det, man første gang fik aftale med Falk. Og så er man jo i mellemtiden, her i efterkrigstiden, bygget en meget stor brandstation her på Vandtårnsvej i vores kommune. Men før man havde dette professionelle brandvæsen, så var det en hver arbejdsfør, som det hed. Altså en hver rask mand mellem 18 og 60 år, boede i kommunen. Han havde pligt til at gøre tjeneste i brandvæsenet. Og det var altså det, man kalder borgerlig ombud, eller hvad man skal kalde det for. Borgerpligt. Alle folk skulle stille op, når der var ildebrand. Og så havde man forskellige personer, der var udpeget, altså som et slags bijob, brand, fod, og de skulle så administrere og sørge for de her folk. Ikke nok med det, at man skulle stille op selv. Hvis brandfoden forlangte det, skulle man stille med heste og vogne og biler, redskaber, det er altså primære stiger osv., som man måtte have brug for. Det vil sige, at det var et, hvad skal vi kalde det, borgerbrandvæsen. Og det var jo et problem at få det til at fungere. Så havde man rundt i de forskellige bydele et såkaldt sprøjtehus. Kaldte brandstation, det er jo meget. Men altså et sprøjtehus, det var nærmest sådan en lille garage. En grundmuret bygning. Og her stod der så en lille sprøjte. Et køretøj med en tocylindret pumpe, der blev drevet af en vuggestang med håndtag i begge ender. Den skulle så betjenes af 4 til 6 mand.
Det var ikke de store vandmængder, den kunne præstere. Især ikke, når vandet skulle hentes langt borte fra og fyldes i det kar, som sugeslangen gik ned i. Det hjalp efterhånden, som vandledningerne strakte sit net ud over kommunen, og der kunne anbringes brandhaner. I sprøjtehusene fandtes en del brandspande, små kegleformede spande af tykt lærred med et håndtag af reb, det hele overtrukket med et tykt lag rød maling. De var beregnet til at transportere vand ad en menneskekæde, altså fra hånd til hånd til hånd. Og det var dengang et borgerligt ombud. Man havde en leder, og det var gerne en håndværksmester, som hed en brandfoged, og han havde sådan et fint messingskilt, han hængende her på maven, så man kunne se, at det var ham. Og så er der en lille historie her om en af disse brandinspektører. Han frasagde sig stillingen på grund af en ærgelse. Han var ivrig lumperspiller og var ude at dyrke denne idræt hos nogle venner, da han blev ringet, nu skulle han skynde sig hjem, for hans hus brændte. Ja. Han troede, det var nogen, der tog gas på ham. Den er god med jer, sagde han. Gik ind og meldte en ren nolo. Han blev som sagt ærgerlig, da han kom hjem, for så han, at hus var brændt ned til grunden, mens hans kone havde haft fødselsdagsgæster. De blev dog allerede ud af vinduerne. Men så efterhånden, som man fik vandvæsen, og dermed også brandhaner, som vi jo kan se, der står rundt omkring på gader og veje. Og så kommer altså Falk ind i billedet, og så bliver det jo et helt andet billede. I alle landsbyerne, der var både et gadekær, som lå som centrum, og så i udkanten af byen, der lå så en branddam. Der er mange, der forveksler branddammen og disse gadekær. Branddammen, den sidste branddam, vi havde, den lå der, hvor Buddinge kirke er i dag. Der lå en branddam, og nogen troede, det var gadekær. Det var der altså ikke. Vi har her en meget skæg skildring af en gammel gladsaxeborger. Det er fra vores lokale historiske årskrift i 1969. Og det er et pensioneret postbud, Carl Olsen, der fortæller om Buddinge byhorns sidste brandtuder. En brandtuder, siger man. Hvad er det for en kage? Men det var den gang, hvor man jo så, når der var ildebrand, så var der ingen telefoner. Så skulle man jo have fat i folk. Og så gik man ud med byhornene og truttede på livet løs, så folk var klar over, at nu skal de jo se at komme afsted. Og det var jo tit lidt svært, hvis de var ude på markerne og høste eller så eller lue, hvad de gjorde. Så skulle de jo først have sluttet deres arbejde og så komme ind til landsbyen og få fat i den her sprøjte i sprøjtehuset og lagt slanger ud til vandet og
og så var husene normalt brændt ned. Men den her brandtuder, det er meget skægt. Det er denne Carl Olsen, der fortæller. Min bedstefar, Ole Olsen, kaldet Ole Jæger efter sin far. Han havde aftjent sin soldatertid ved Helsingørs Jægerkorps. Han var kulsvigersøn fra Spønderup Mark og var med i Treårskrigen, altså i Første Slesvigske Krig. Da han kom hjem fra krigen, fik han lyst til at blive lidt i København, så nærheden, så tog han en chance i Vange. Her kørte han mælkevogn til København i lille års tid, men tog sig hjem og giftede sig med sin forlovede, en kulsvigerdatter fra Samhavn. Men efter brylluppet, så rejste de til Buddinge, hvor bedstefar lejede en bid jord af gårdejer Ole Olsen ved denne skov i landsbyen. Det var Tinghøj Gård. Og Tinghøj Gård kan vi jo nok mindes, for den lå her ved på Tinghøj vej op til for få år siden. Nu er der boligblokke på stedet. Han tog sit pæne tøj på og gik op til kongen. Det lyder sjovt, at sådan en almindelig mand går op til kongen. Det kunne man åbenbart dengang. Bedstefar havde taget sin krigsmedalje på. Og det var Frederik den 7. Og han var jo sådan en jovial, han var jo en aparte størrelse. Nogle sagde jo, at han var en klovn, og nogle sagde, at han var fordrukken og småskør i hovedet. Men han havde jo ved sin side, så havde han jo grevinde Danner, som man ikke regnede i de fine kredse, fordi hun var jo borgerlig. Men han var jo meget i sit gode hjørne her. Frederik den 7. så medaljen, og sagde han, nå, der har vi en af mine drenge fra 1848. Hvad vil du, min søn? Bedstefar fortalte kongen, hans ønske var at begynde i Buddinge som kulsviger, men nu manglede han nogle egestolper til at opføre et hus med. Kongen gav ham da en skrivelse til jagtjunkeren i Dyrehaven, på 21 egestolper, som gårdejer Olsen kørte hjem for ham. Så klinede han og bedstemor selv deres hus op. Bedstefar lejede Ole Olsens lod syd for Gammelmosevang. Lejen var 6 dages arbejde om året. Bedstefar havde 2 heste hjemme hos sine forældre, og oldefar forærede ham et følø i Fugl, så han startede med 3 heste. Da jeg i 1905 var kommet i barberlærer i Lyngby, talte jeg med en mand, der havde købt en grund ved Buddinge Mølle. Han fortalte, at de havde fået en mand til at pløje sin grund, så kom der en del forbrændte træstykker om. Han mente, der derfor må ligge et hus, der var brændt. Jeg kunne fortælle ham, at det var min bedstefar, der havde brændt trækul der. Buddinge Mølle, det skal vi lige sige, den lå på hjørnet af Gammelmosevej og Buddingevej, der er nu et gult beboelseskompleks der, der netop hedder Mølleparken. Far, fortæller han, blev født i Buddinge i 1863 og kom så senere i skummerlærer hos en skummermester
i København. Da min far skulle konfirmeres, kom pastor Holm, altså præsten i Gladsaxe, pastor Holm, ned til bedstemor og meddelte hende, han havde lovet gårdejer Hans Olsen, han nok skulle sørge for, at denne fik far som tjenestedreng, når konfirmationstiden var overstået. Det lyder jo, den er absurd, at præsten går rundt og bestemmer, hvad hans konfirmander skal lave. Men det var dengang, man kom ud af skolen, når man blev konfirmeret. Det var ret almindeligt, at bønderne i sognet henvendte sig til præsten, når nyt hold skulle konfirmeres. De ville gerne erhverve sig en tjenestedreng, og fattige landarbejdere, de ville nødig gøre præsten imod, for han var født formand for det, der hed den fri fattigkasse, som de fleste landarbejdere måtte ty til i den strenge vintertid, og så galt det jo om at stå så godt med præsten. Den fri fattigkasse, det var altså sådan en slags private socialhjælp. Men pastor Holm, han fik nu ikke noget ud af sit besøg hos mine forældre, bedsteforældre. Hun spurgte ganske simpelt præsten, om drengen var hendes eller præstens. Det var rigtig frue med ben i næsen. For hvis drengen var hendes, og det mente hun, så skulle han i skomagerlære. Pastor Holm havde nær fået et slagtilfælde, da han hørte, at far skulle være håndværker. Det var ikke almindeligt for landarbejderbørn, og slet ikke for familier, børn fra familier, som var på fattigvæsen. Det var ikke underligt, at præsten blev forbavset ved at høre, at min far skulle være skomager. Han var da også den eneste fattigmandsbarn, der blev håndværker. Men det gjorde han altså. Ole Johannes Olsen, han blev gift i 1888 og nedsatte sig så i Buddinge som skomager. Så skulle han ligesom alle andre være optaget i brandkorpset. Han blev optaget der i 89, og som håndværker fik han bestillingen som brandtuder. Nu er vi der. Og det var jo fordi, han var håndværker. Og han sad og lavede sit håndværk, reparerede sko og hvad han lavede. Det gjorde han jo hele tiden. Han var ikke ude i markerne. Han sad der. Og vi kan da sige, at han havde et hus, som man har kunnet se lige til Buddingecentret. Det er der, hvor Buddingecentret, ja, det er jo stort, men det er nogenlunde lige ud for rådhuset. Der lå altså denne skomager Olsen under sådan. Der blev ildebrand, så var det af ham, der skulle ud og trutte i hornet. Så han fik det gamle byhorn, som man skulle tude i, når der var ildebrand, og også når der skulle være brandøvelse. Byhornet blev ellertid brugt af oldermanden, som tude i hornet, når der skulle afholdes bystævne. Bystævne. Det var jo sådan noget, man havde. Desværre ved vi ikke rigtig, hvor det var, men det har altså været formodentlig et sted deroppe omkring det nuværende Buddingecentret, hvor man havde træ, og så havde man nogle sten udenom, og der sad så bymændene, når der skulle være stævne, og
snakkede om, at det var sådan en slags kommunalbestyrelse, eller sovneråd, eller byråd, hvad man nu vil kalde det for. Men han... fortæller så, at det er det byhorn, som man har endnu. Der er der skrevet forskellige personers navne og årstal. Og det ældste årstal, han kan sige, det var fra 1758. Det er ganske flot. 1758. Og han har så også skrevet sine initialer, O-J-O, og det var den sidste signatur, der blev ridset i det gamle byhorn. Far havde både to huller for neden i hornet og sat en læderstrop i. Og det kan man altså se på vores lokalhistoriske arkiv, og det er da meget sjovt. Ellers er der jo ikke bevaret så meget. Jeg husker fra min barndom, at min far havde hornet hængende på væggen inde i skomagerværkstedet. Han var stolt af det. Der var ingen andre end min far og amtsvejmanden og mig, der kunne få en lyd ud af hornet. Og det var altid en svir på os unger, når skomageren skulle ud og tude til ildebrand. Det var en svir. Og der er jo noget mærkeligt ved ildebrande, sådan ligger der jo. Det er der mange, der synes, det er utroligt spændende at se på. Men det er jo tragisk. En gang måtte far ud og tude med hornet, uden at der var ildebrand. Men det var dengang i 1890'erne, hvor der var soldatermanøvre. Soldaterne var indkaldt til manøvre, altså øvelse, og forterne var belagt med mandskab. Og så skulle man have en skarpskydningsøvelse fra Buddinge batteri ud mod Bagsvær Sø. Det er et godt stykke. Buddinge batteri, det ligger jo ved Skjoldborg, det er i Karl Gellers, det i det kvarter. Fortkommandanten henvendte sig til brandfogeden, smedemester Nielsen, og bad, om ikke brandhornet måtte komme i brug. Det fik han lov til. Han kom hjem til far med en seddel, hvor der stod, at folk skulle åbne deres vinduer på et bestemt klokkeslæt, fordi der skulle skydes med skarpt fra Buddinge batteri. Da far begyndte at tude morgenen, kom folk frem og ville vide, hvor det brændte. Så læste far sedlen op og fortsatte gennem byen. Da far blev 65, og jeg kan se, at han er født i 1863, og det har været 1928. Så havde han været brandtuder i 40 år. Men der kom Buddinge by i knibe. Nu var der ingen mere, der ville tude i den horn. Så anskaffede man et kobberhorn med tone i, som alle kunne bruge. Far fik så pålagt, som den sidste bruger af det gamle byvåben, at bringe det til Landbrugsmuseet i Lyngby. Og det synes jeg ikke var særlig heldigt. Jeg mener, det kom tilbage her. Men det var lidt om den gamle bytuder. Så har jeg prøvet at finde frem til de sprøjtehuse, der var. Og der har jeg en lille skildring, at for at finde ud af, hvor de var.
Der var et i Mørkhøj, ved den lille gade, der hed Gyde. Et i Buddinge, ved Kontorvej. Og et i Bagsvær, ved Gadekæret, Bindeledet, Anders Hvilevej. Og et i Søborg, ved kirken Frødings Allé. Der har Arne Wiholt, Bagsværdrengen, som vi samtidig har refereret til, han fortalte om det i Bagsvær. Sprøjtehuset gemte den gamle sprøjte, som blev betjent ved håndkraft. I tilfælde af ildebrand kom der en hestevogn fra en nærliggende gård. Sprøjten blev læsset på vognen, og så gik det ellers afsted til brandstedet, hvor ilden som regel havde godt fat. Man havde jo ikke mange brandhaner, og tit måtte man hente vand til slukningen fra en mose eller dam, eller branddam, ja, og lade spandene gå fra hånd til hånd. I mange tilfælde indskrænkede man sig til at redde besætningen og indboet. Det skete også, at når man satte tryk på de gamle brandslanger, ja, så var de rådne, og så sprang de. Det er ikke så få ildebrande, da jeg var dreng i 1920'erne. Lynnedslag lavede ofte brand i gårde og huse, og så skal man også huske på, at man havde gammeldags komfurer, vaskekedler og åbne ildsteder. Der var større fare for ulykker, både med den åbne ild og med petroleumslamper. Noget jeg tydeligt kan huske, var, at der blev slået alarm ved en ildebrand. Så gik brandtuderen rundt i byen med sin cykel i den ene hånd, og den anden hånd havde han en horn, som han blæste i, hvor han råbte, det brænder på Holmegård, eller hvor det nu var, og alle, der kan, bedes komme og hjælpe. Sådan gik det byen rundt. Man kan godt forestille sig, at ilden havde godt fat, inden hjælpen nåede frem. Brandvæsenet var jo en privat, havde jeg sagt. Det var lutter almindelige borgere, man havde ikke noget fast. Gengæld var der jo en hel masse folk, der havde så fået et tillidsværv, og det var jo i vid udstrækning håndværkere, bygningshåndværkere, som havde forstand på bygninger. Brandinspektør, det var en tømmermester, H.P. Jørgensen fra Buddinge. Det er i 1917. Og så har han under sig nogen, der hedder brandfoged, og det var så i forskellige bydele. Og en i Gladsaxe, og en i Mørkhøj, en i Buddinge, og en i Søborg, og en i Bagsvær. Og det var så brandinspektør og brandfoged. Og så havde de igen under sig brandfogedassistenter. Og der var også så nogen i alle de forskellige bydele, som var udpeget af kommunen. Og det var det, man kaldte borgerligt ombud. Og der kan jeg se det sådan, enten tømmermester eller grejer, murmester, og det var altså folk, der havde sådan praktiske begreb om tingene. Men det kan ikke fortsætte åbenbart, for så begynder man at lave aftaler med Falk.
Det er i 1928. Og der var jo allerede så bebyggelsen meget øget. Jeg kan sige, at jeg har en liste her fra 1925, hvor det er meget udvidet. Ellers var det jo kun i de fire landsbyer, men nu er der jo kommet noget mere bebyggelse til. Og der havde man brandinspektøren, og så havde man brandfoder, og det var igen i de gamle, fire gamle byer, Gladsaxe, Mørkhøj, Buddinge og Bagsø. Men nu er der så kommet et, der hedder Frederiksborgkvarterets kreds. Og det er fordi, nu er der kommet bebyggelse. Hele Søborg-området blev bebygget der i 1910-20 stykker. Vi er altså 1925. Der var en kreds, altså en brandfoget kreds, der hed Frederiksborgkvarterets kreds. Det var en murmester Jensen fra Erik Bøs Allé. Og så var der en, der hed Søborgkvarterets kreds. Det var en tømmermester Johansen, og det er en af de kendte folk fra Runebergs Allé. Og så var der yderligere en, der hed Maglegårdskvarterets kreds. Det var en murmester også, Agner Svendsen fra Venusvej. Og hertil har vi så brandfogedassistenter. Gladsaxe, Mørkhøj, Buddinge, Søborg, Frederiksborg, Frederiksborg kvarteres, Søborg kvarteres, Magle, Korskvarteres og Bagsø kvarteren. Og yderligere, så er der kommet en ny kategori til. Nogen, der hed sprøjteførere. Og der var også en hel masse forskellige mennesker, der var sprøjteførere. Men så sker der en frygtelig ulykke. Og den bevirkede, at nu skete der noget. Der var en familie, der boede på Lykkesborg Allé 42. Og der skete en frygtelig brandkatastrofe. Lykkesborg Allé, hvor en pige på 4 år og en dreng på 10 år indbrændte. Og det var en historie, som jeg har fået fortalt af en af børnene her, der altså mistede 2 søskende. Det var en far, der var blikkenslager, og der var på hjørnet Lykkesborg Allé og Marienborg Allé, der var en købmand i nabohuset. Denne købmand var moren nede hos, og mens hun var der, og det var altså kun et øjeblik, det var naboen, der væltede børnene en petroleumsovn. Og ældre folk kan huske sådan nogle metalhistorier, man brugte til varmeovn, og der skulle jo grænne meget til, før man væltede. Børnene var der alene hjemme, kun et øjeblik, hvor moren altså var derinde, og så fløj ilden, altså petroleum, og så skulle du ikke noget til. Så døde de her 2 børn. Der var en 7-8 børn i familien, og de 2 af dem altså døde.
døde. Og det er blandt andet vores gamle læge fortalt om. Johannes Slanbusch, han fortalte, han skrev en bog, der udkom i 1939. Bogen hed Efterkonsultationstid. Så skriver han for mange år siden. Det var altså i juni 1921. Men der var to små børn, der var indebrændt. Jeg fik det meddelt og for straks derhen. Folkene var mine patienter. Da jeg kom i nærheden af brandstedet, så jeg moderen til de to indebrændte børn gå uroligt og få pint frem og tilbage på vejen, vridende sine hænder i stor smerte. Håret var faldet ned, men hun indså det ikke. Hun så ingen, talte ustandsligt med sig selv og græd. I sandhed et billede på den største jammer. Skønt jeg endnu slet ikke havde set de to forkullede lige, skyndte jeg mig hen til hende, tog hendes hænder og sagde, de to små har intet lidt. De har slet ikke mærket noget til det hele. De sover roligt og fredeligt ind i døden uden nogen smerte. Det ved jeg, det kunne jeg se på dem. Åh, gudskelov, doktor, sagde hun, og der kom ligesom lidt fred i hendes ansigt. Åh, tak, fordi de kom. Det var ikke til at holde ud for smerte, de stakkels små skin. Åh, tak, nu kan jeg måske få fred. Nu behøver jeg jo kun at sørge. Det greb mig dybt. Jeg havde længe svært ved at føle mig glad, til trods for, at jeg tydeligt havde mærket, at jeg havde gydt i hvert fald nogen fred i min stakkels klients forpinte sind. Og det var så anledning til, at nu skete der noget. Jeg må sige, at jeg har et andet billede af de her børn fra kort før. Det var i 1915, der havde de 9 børn. Men nu tog altså denne læge blandt andet fat og sagde, nu må vi altså have et rigtigt brandvæsen. Og så kom man til Sophus Falk. Falks redningskorps, det var jo noget helt ekstraordinært. Og så går vi tilbage til 1906. Falk, det var altså manden, der hed Falk. Og de lavede, sådan set var det jo egentlig mærkeligt, at de lavede. Man havde jo kommunale brandvæsener over det hele. Men der lavede de et særligt redningskorps, der skulle påtage sig redningsarbejde i forbindelse med brande og ulykker, samt ambulancekørsel og en lang række andre praktiske opgaver. Og det var jo det, så vi, vores kommune. Jeg har her en kopi af den første kontrakt, og det refererede til Ørnegården. Og det lyder mærkeligt, at på det her tidspunkt hed det de danske zonebrandvagter. Og senere var der jo konkurrerende korps, der hed zoneredningskorpset. Og det var sådan et nogen svor til Falk, og nogen svor til zone. Men det her, på det her tidspunkt var der altså et foretagende, der hed de danske zonebrandvagter. Og de havde telegramadressen
redningsfalken. Og de havde så et kontor, eller en afdeling, her i nord for København, nemlig Ørnegården. Og det er stort set derude, hvor der nu er stort eller store indkøbscenter der ved, hvor IKEA og en masse er i Vangede. Men der er her en aftale til Gladsaxe Kommune, og der har man så været blevet enige om et abonnement for assistance fra vores zonebrandvæsen. Og så er det regnet ud per indbygger, det er jo sådan en mærkelig måde at gøre det på, men på det her tidspunkt, og det er altså 1928, så var der 12.367 indbyggere i vores kommune. 12.000, og i dag er vi altså 62.000, sådan cirka. Indbyggere er 20 øre per indbygger, og det får de til 1.855. Og det er så betalt, og så står der de danske zonebrandvagter, hovedkontor, og så er det underskrevet af Falk, manden Falk selv. Og på det tidspunkt, der var det jo ikke regnet. Men de havde dog, der var stadigvæk brandinspektør og brandfoged og brandfogedassistenter og hele det der lokale, ikke professionelle folk, men de udstationerede sandelig en zonebrandvagt på Søborghovedgade. Og når man ser den på billeder, så er det sådan lidt primitiv sag. Men det var altid noget. Dels var der zonebrandstationen i Gentofte på Ørnegården. Det var ikke så langt borte. Og så havde vi altså en, man kaldte den hønen. Hønen. Og den her adresse på Søborghovedgade 124, det er lige ved der, hvor det nye posthus, ja nu ser jeg, det nye posthuset er i dag. Så der var allerede begyndelsen til et rigtigt brandvæsen. Men der skal vi altså stadig væk et godt stykke herfra, før vi får et egentligt brandvæsen. Jeg kan nævne, at denne Ørnegård på Lyngbyvej, den er dels kendt for Falk, der havde deres, jeg vil sige hovedstation, men et meget stort anlæg. Det var i hvert fald 1926, og ved siden af, tryk der noget tilbage af Falk, men der er noget tilbage af Nesa. Nesa havde også noget på denne Ørnegård, og jeg mener, der er noget stadigvæk af deres store anlæg der. De kom til 1918. Så der hører vi om Ørnegården. Og her har jeg en mærkelig bog, og den handler om de danske redningskorps gennem 60 år. Den er udkommet i 1967, og den refererer til Falk fra 1906,
og zonen fra 1931, og de blev så sammensluttet i 1963. Men der var der allerede ved at ske noget, og vi får så vores nye rigtige brandstation, og den er bygget i flere omgange. Den startede i 1952. Den ligger på Vandtårnsvej, lige ved siden af TV, vandtårnene og TV-masten. Og det hører vi mere om næste gang. Vi siger tak, fordi I lyttede med. I hører mere om brandene, brandvæsenet. Tak.